I gennemsnit er kun 10% af dørene i en bygning forsynet med adgangskontrol. Det betyder, at 90% stadig har nøgler. Nøgler bliver væk. Nøgler skal udskiftes. Nøgler skal administreres. Bortkomne nøgler udgør en sikkerhedsrisiko. Nu er der en løsning. Aperio trådløs låseteknologi. Dit adgangskontrolsystem er baseret på 125 kHz RFID-teknologi. Med Aperio kan der tilsluttes ekstra døre til nye eller eksisterende adgangskontrolsystemer, uden at der skal trækkes kabler. Installationen er enkel, hurtig og lige til. Der skal ikke gøres noget ved døren, og der skal ikke trækkes kabler. Og der skal ikke bruges nøgler. Bare ét adgangskort til alle dørene. Online dørkontrol i dit eksisterende adgangskontrolsystem. Opgrader til Aperio og luk op for sikker og omkostningseffektiv adgangskontrol.